Nærhed er der, hvor jeg bor. Der, hvor kaffen smager lidt bedre. Hvor gaderne fyldes. Hvor duftene kendes og menneskene mødes. Der, hvor vi står ansigt til ansigt i butikkerne. Sikre hænder. Der, hvor der er så meget at opdage, ved en søgning, et klik, et swipe. Krak. Opdag nærheden. Søg lokalt.